Vil du gerne lære at lave verdens bedste portræt, så skal du se med lige her. Det er selvfølgelig forkert at sige, at det er verdens bedste portræt, fordi der er ikke noget, der er verdens bedste portræt. Hver evig eneste gang, man ser, at man skal lave et portræt, så skal man stille sig foran den her person og prøve på at finde ud af, hvad det er for en menneske, man står overfor, så man kan udtrykke det i det billede, man laver. Så det vil variere rigtig, rigtig meget. Men der er nogle få den meget klassiske portrætter, nogle portrætstile, som fungerer rigtig, rigtig godt til rigtig mange ting. Det her er et af mit yndlings, en af mine yndlingsstilearter inden for portrætter. Det er et meget, meget simpelt billede. Det er ikke så simpelt at lave, men det, resultatet bliver simpelt, og det giver et rigtig, rigtig godt øh, hvad kan man sige, udtryk viser personen rigtig, rigtig godt. Der er ikke så meget i baggrunden, der forstyrrer. Det ligger bare et rigtig blødt og fint lys på personen. Og på den måde giver det, giver det et godt udtryk af, hvem personen er. Desuden så er det et rigtig godt portræt, hvis man skal lave, hvis det er til en virksomhed hvor der er rigtig mange portrætter, der skal stå op mod hinanden, at der ikke er så meget, der forvirrer i baggrunden. Hvis det skal, hvis det skal være på et, på en website, hvor, hvor baggrunden er hvid, jamen så er det her også super, super godt portræt, fordi det, det ikke, igen, der er ikke nogen, noget, øh, nogen kanter, der lige pludselig stikker ud fra baggrunden af. Det falder ligesom i i baggrunden, og det er personerne, vi lægger mærke til, det er personen og hans, øh, hans eller hendes udtryk, der, der giver mening for det her billede. Der skaber billedet. Så hvordan laver man det her portræt? Jamen, du skal bruge to lyskilder. Og øh, så skal du bruge en hvid baggrund, eller i hvert fald noget, der er så hvidt som overhovedet muligt. Det er ved allerbedst aller at bruge øh, en eller anden form for flash. En stor softbox og en paraply vil være det, det bedste, men hvis du ikke har det, så kan man godt bruge fast lys, du kan godt bruge nogle helt almindelige lamper, eller du kan gå ud og købe en helt almindelig arbejdslampe ude i Bilka, eller hvor du handler de her ting. En, to lamper, to arbejdslamper skal du bruge, og det vil du faktisk kunne gøre det med. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at det er to ensartede lyskilder. Altså det vil sige, at temperaturen på lyset er den samme, så du ikke får en blandingslys. Så baggrundslyset ikke er en farve, og det, det du øh, belyser personen med er en anden farve. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at de har samme Kelvingrad. Nå, lad os se på, hvordan stiller man det her op? Hvordan øh, hvordan gør man det her rigtigt? Lad os tage det først, hvis du bruger øh, den, den optimale måde, hvis du bruger en flash. Hvordan gør du så det her? Du har din baggrund. Og øh, foran den her baggrund, mellem kameraet og baggrunden, skal du selvfølgelig have dit øh, objekt, din person. Men det er rigtig vigtigt, at der er sådan god afstand til baggrunden, fordi ellers så kan, kan lampen bagfra simpelthen kaste falsk lys op på ryggen af, din, øh, af dit emne, af den her person, du skal fotografere. Du stiller den øh, paraplyen bagerst og skyder ind mod væggen. Og det, den her paraply skal gøre, er, at den skal overbelyse væggen så meget, eller baggrunden så meget, at, du, øh, at den bliver fuldstændig hvid, den går ud i et nulpunkt. Så tager du din softbox, og den stiller du så på modsatte side af din paraply, sådan så at den får en, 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 jævn belysning. At hvis, hvis væggen om bagved, baggrunden ikke er fuldt ud belyst, så hjælper softboxen til det. Nu skal du så have dit kamera ned og stå på en ISO 100, så du får så fint et billede som muligt. Og så kan du sagtens øh, skrue din blænde godt derop af. Den kan godt komme op på en 20 stykker, uden det gør noget. Det gør så, at du får den her virkelig, virkelig skarpe billede. Du kan se hver enkelt lille hår i, på personen. Og øh, du har ikke nogen baggrund, som du skal, skal bløde op, så, så det kan du bare øh, give den gas så er det simpelthen bare at mingelere det alt efter, hvad det er for et rum, du står i. Hvis du står et lille rum, så skal der ikke lige så meget lys til. Og hvis du, øh, hvis du står i et stort rum, så skal der noget mere lys til. Det, der er vigtigt, er, at du prøver, på at, at, du prøver at skyde dit kamera af, uden at du har flashen slået til og ser, om der kommer noget falsk lys ind i. Hvis dit billede bliver helt sort bag på skærmen, jamen, så er du helt deroppe, hvor, hvor der ikke kommer noget falsk lys i. Hvis, der kommer, hvis du kan se noget på, på billedet, jamen så kommer der falsk lys i det, og så er du nødt til at enten gå højere op i blinde, og øh, hvis du ikke allerede er helt nede på 100 ISO, så skal du længere derned af, eller så er du nødt til at blinde vinduerne af. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at du sørger for, at paraplyen kastes ind mod væggen, men at den belyser så meget rundt om personen som muligt. Og allerhelst selvfølgelig, at den belyser fuldstændig baggrunden op, så den, den brænder helt ud. Det kan være rigtig, rigtig svært, også især hvis det er et lille rum, fordi så, hvis du kommer så højt op i sådan en kast, skyder så meget lys af sted. jamen så kaster den simpelthen falsk lys om på, på nakken af personen, og det kan vi ikke have, for det, det, ser, det ser underligt ud. Så derfor er det i hvert fald vigtigt, at lige rundt om personen, der får du lys nok, og der bliver, du, der bliver den simpelthen øh, blændet helt ud. Der går den helt ud i nulpunkt. Så det kan godt være, at herude, der bliver gråt, men det, det er sådan set ligegyldigt, fordi det kan vi fjerne computeren bagefter. tager simpelthen bare den, din brush og øh, prikker ind på det hvide lige ved siden af, hvor du kan se, at den går fuldstændig i nulpunkt, og så maler du alt andet hvidt ude omkring. Hvis du skal gøre det med to arbejdslamper, så bliver det en lille smule sværere. Du skal have din hvide baggrund eller din hvide væg, eller hvad du nu vil bruge, og så er det samme procedure i virkeligheden. Du skal sætte lampen, den ene lampe bag ved personen og belyse væggen eller baggrunden, og den anden, som skal fungere som softbox, skal du så stille over i den anden side og belyse personen. Du kan arbejde lidt med, hvad for nogle skygger du gerne vil have. Hvis det skal være meget mere markant på træt, så kan du flytte lampen længere ud, og så kan du få en større skygge, en større slagskygge på personen. Jeg kan godt lide, at det bliver en lille smule softet ud, at det bliver sådan et blødt lys, der ligger på personen, og at i ansigtet sådan er rimelig jævnt belyst. Men du kan uh, lade, lad den der skal, lampe skal fungere som softbox, eller softboxen uh, stå helt ude den ene side, og eventuelt sætte en refleksboks op på den anden side, som kan, kan bløde skyggen lidt op. Det kan blive et utroligt flot billede. En anden ting, som er meget, meget vigtig, som jeg måske ikke får fortalt, det er, at øh, lampen, den der skal, skal fungere som, som softbox eller hvis du bruger softboxen, som selvfølgelig er det øh, absolut bedste er at den skal stå lige nede i øjenhøjde med personen. For det kommer du højere op, så får du en skygge under hagen, som ikke bliver særlig pæn, hvis den kommer for langt ned, så får du kastet øh, lys forkert under hagen. Det, det skal helst sådan stå lige omkring ved øjenhøjde. Det vil sige, så den kaster måske lige en svag skygge nedenunder under hagen, men øh, ellers direkte i øjenhøjde. Når du bruger de to arbejdslamper, jamen så er det så, at du skal mingelere de kameraer, sådan så du sørger for, at væggen bliver brændt fuldstændig ud. Den skal, altså, det skal simpelthen belyses. Og det kan godt være, at når du lige vil er ude og købe de her arbejdslamper hos, hos Bilka, at du måske skal købe tre, fordi så kan du belyse fra begge sider øh, din væg eller din baggrund, og så kan du have en lyskilde forfra. Så når du skal have den til at brænde ud, omkring personen, så kan det godt være, at du er nødt til at gå højere op i ISO. Selvfølgelig ja. er det ikke specielt godt. Du, du, altså, hvis du er højere op, får du selvfølgelig mere korn i dit billede. Så, så, hvis du kan holde ISO'en nede, men, øh, så må du gå lidt ned i blænde. Så kan du, du kan ikke få lige så skarpt et billede ud af det, men øh, det vigtige er bare, at det bliver brændt helt ud omkring personen, så må du fjerne resten af computeren, og at ansigtet bliver velbelyst, at du får et, et fint blødt lys på, på personen. Så se er det i virkeligheden. To lamper, en på baggrunden, en forfra. Sørg for, at det bliver velbelyst. Hvis du ikke kan få, få, få afstanden op på, så du virkelig kan belyse hele baggrunden og gøre den hvid, jamen så må du i gang med computeren bagefter og øh, viske alt det, det grå, ud i billedet bagefter. Men sådan laver du den her portrætstil, som fungerer til rigtig, rigtig mange forskellige ting.